Jeg står i Søetatens pigeskole, der er stået færdig i 1859, og den blev opført som skole til pigebørnene, altså døtrene af flådens mandskab, som jo boede lige herude omkring i Nyboder. Der var 8 klasseværelser, 4 på hver etage, og vi står lige nu i et af klasseværelserne på første sal. Der er håndværkere i gang, så klasseværelserne er nemlig ved at blive genskabt med de farver og de interiører, de havde dengang. De her klasseværelser, de er placeret rundt omkring en aula, der altså ligger i midten af bygningen. Og det var altså topmoderne på det her tidspunkt. I midten af 1850'erne, der blev de fleste skoler bygget med klasseværelser omkring sådan en lang midterkorridor. Men arkitekten Bernhard Seidelin, han har altså været med på det nyeste dengang.